110 over 80. På afdeling F2 ligger Bornholms Hospitals simulationsenhed. Her kan man træne sine færdigheder uden at gøre skade på patienterne. Ved at træne teori, simulations- og proceduretræning, blandt andet med sygeplejedukkerne Kelly og Anne. Det, der sker, og det, der bliver sagt heroppe, det bliver heroppe. Her er der simulationstræning for sygeplejestuderende på modul 11. Sygeplejeuddannelsen tager 3,5 år og er opbygget af 14 moduler, der veksler imellem teori og kliniske moduler. Simulationstræningen er planlagt og holdes af de kliniske undervisere. De er ansvarlige for det faglige og det pædagogiske indhold. Simulationstræningen er tilpasset og sammensat. Nej, så I byder ind med de ting, der måtte være. Så elementerne fra det pågældende moduls læringsmål er naturlige fokusområder. De studerende deles i hold af 3-4 personer. Alle hold følges af en klinisk underviser. Jeg har simpelthen så ondt i maven. Undervejs i træningen benyttes en læringsmetode, som kaldes debriefing. Det betyder, at man udspørger de studerende efter en udført klinisk handling om, hvordan det gik. Hvad vil du have, jeg skal gøre? Notere hendes blodtryk under... Yes. Jeg noterer. Ja. Yes. Jeg noterer blodtrykket. Mm. Det betyder, at den kliniske underviser vil stille en række spørgsmål om det, man lige har været igennem for at styrke læringen. Det er vigtigt, at debriefingen ikke bliver oplevet som en eksamen eller et forhør. Derfor er det vigtigt at skabe et trygt læringsrum, hvor der er en positiv og tryg stemning imellem underviserne og eleverne og eleverne imellem. Husar 108. Hvad ser I? Jamen, så vi kan jo se, altså nogle gange er der jo patienter, der giver... Det er vigtigt, at spørgsmålene stilles som åbne spørgsmål, så der er mulighed for at reflektere sig frem til svar og få koblet teori og erfaring sammen til effektiv læring. Vi vurderer huden rundt omkring, om det er rødt og hævet og varmt. Det er vigtigt at skabe klarhed i forhold til målet med træningen. Hvorfor er vi her, og hvad er læringsmålene i dag? For at skabe tryghed, tillid og gensidig respekt, laves der inden træningen en forventningsafklaring samt regler for god tone og tavshedspligt. Det, der sker, og det, der bliver sagt heroppe, det bliver heroppe. Det gælder både fra Nette som min side, men det gælder også for jer. Det er vores forventning. I går ikke ud og fortæller, at Merete, hun sagde noget helt vanvittigt noget. De studerende vil inden simulationstræningen få tilsendt en overordnet beskrivelse af dagens case-scenarie, samt få opgivet relevante studiespørgsmål og litteraturforslag, så de kan forberede sig. Hvorfor er vi her i dag? Hvorfor er vi her lige præcis i dag? Og hvad er målene med det scenarie, vi skal ind og spille igennem nu? Dagens læringsmål handler om Lise Lind, som er blevet opereret. Efter operationen har Lise problemer med sin vejrtrækning, har mange smerter, kvalme og har kastet op. Altså, jeg er lidt utryg ved situationen, og jeg vil rigtig gerne, at du kommer op og ser på den her patient. Okay. Debriefing kan foregå på forskellige tidspunkter i løbet af træningen. Den umiddelbare, spontane debriefing, som er i forbindelse med scenariet, nærmest som en time-out midt i historien. Time-out? Hvad tænker du om den her samtale? Som sygeplejestuderende i den her situation, ikke? Du står her, og du er meget usikker, og du tager kontakt til lægen, og han virker egentlig ikke særlig behjælpelig. Hvordan var processen i forhold til at ringe op og skulle beskrive en situation? Debriefing kan også afrunde en større del af et konkret læringsmål og skal sikre størst mulig læring af den nye viden. Det kan være for den enkelte eller hele gruppen. Vi står og væver rundt i det. Ja, klart. Hvad sagde den? Ja. Forbered sig. Jamen bare være sikker på, hvad man siger, inden man ringer op. Ja. I en situation som en studerende, ikke, så er man også sådan lidt, kan man sige til lægen, få nu fingeren ud og komme herop, fordi det har jeg brug for, ikke? Ja. Debriefing vil også kunne bruges som den overordnede afrunding på en hel dags træning. Til refleksion over dagens øvelser, som giver lyst eller nysgerrighed til at gå hjem og fordybe sig yderligere. Det kan være litteraturmæssigt eller i den kliniske praksis på afsnittet. Forskningen viser, at den metode at lære bedst på er med læring og efterfølgende debriefing, som dermed udvikler og understøtter elevens fremtidige kliniske praksis. Debriefing praktiseres allerede ude på de kliniske afdelinger som en læringsmetode, måske ubevidst og i et mindre opstillet omfang end i simulationsafsnittet. I arbejde på afdelingerne er det i praksis sværere at reflektere midt i en klinisk situation. Nu. Lise, jeg stikker nu. Altså lave en time-out debriefing, da der selvfølgelig er hensyn at tage til patienten. Men debriefing som metode i klinisk praksis til at reflektere over et netop afsluttet klinisk situation, er en meget brugbar og virkningsfuld metode. Hvorfor fokus bør rettes imod at udbygge og styrke den,
og altså ikke kun i simulationsregi. Faktisk gået og tænkt sådan, du klarer ikke modul 11. Men i og med at have været inde i simulationsenheden her og få de der refleksioner i gang, så har du tænkt, du kan jo godt. Altså, du skal bare tro lidt på dig selv, ikke? Og når man først får den der følelse, at man godt kan, at man kan tro på sig selv, jamen, så tør man også bare snakke derind, ikke? Altså, kom med det, man tænker, selvom det måske ikke er det rigtige, så kom med det, for så kan man blive lidt på rette spor, ikke?